Ja, klokken er blevet 17. Den her den 12. august, og vi har et ekstraordinært byrådsmøde, som bliver afholdt her på team omkring lokalplan for Stensø. Og jeg skal lige tjekke op på, at alle er til stede, så vi kan starte mødet. Og to. Jeg konstaterer, at vi er kun 18. Er der afbud for så mange? Det husker jeg ikke, der skulle være. Ja. Nå, men jeg tænker, at vi går i gang. Vi er i hvert fald beslutningsdygtige. Jeg kan konstatere, at Claus Frederik Svensson er med, Jesper Volmer, Steffen Rasmussen, Leo Christensen, Birte Lauritsen, Diana Leik Christensen, Moe Berisha, Erik Steffensen, Anne-Britt Lærkedal, Marie-Louise Brehm Nielsen, Gry, Beate er med, Thomas de Richelieu, så er der Lars Christiansen, og er det Thomas Østergaard, Merete Meyer og Michael. Er det det? Er der nogen, der ikke er nævnt? Vi går i gang. Ja, jeg har ikke nævnt Martin Bosen. Okay. Nå, hvorfor pokker kan jeg ikke se dig på skærmen? Det undrer mig en lille smule. Og jeg er her også, Lasse Falster. Jeg tror, hvis du klikker på personer oppe på toppen, tror du kan se en oversigt over alle, der er i mødet. Okay. Jeg er også med. Okay, ja, nu kan jeg se. Nå. Ja. Rikke, jeg tager lige direktørerne fra, så kan jeg se, at vi er 26 personer med. Og Rikke og... Jeg ved ikke, du kan se Knud. Knudsen, jo, det kan jeg også. Jeg kan i hvert fald høre dig, Knud. Det er godt. Jeg tror, vi er mere eller mindre alle sammen, så vi går i gang med den her lokalplan 6359 Narskov Havn Erhvervspark Stensø med kommuneplan tillæg 13, som har været i høring, og som nu skal endelig besluttes og sættes i værk. Og det er et ekstraordinært teamsmøde. Der har været diskussion sådan frem og tilbage, hvorfor kunne det her ikke vente til senere. Men der er faktisk virksomheder og også en kommune, der venter på at kunne få iværksat nogle af de ting. Det er jo en proces, der har været i gang i langt over et år. Nu begynder tiden at nærme sig for, at der skal ske noget på området, og derfor er der brug for, at vi får sat den her lokalplan i værk og ikke venter til byrådsmødet i september. Derfor er det en sag, som er indkaldt ekstraordinært. Og det er sådan, at den har været nu behandlet i dag i KTM, og også i økonomiudvalget, og der er der kommet frem til en indstilling, og en indstilling, som der har fået en tilføjelse. Jeg kan sige, at vi har i Socialdemokratiet på baggrund af de høringssvar, der har været lidt optaget af, hvordan sikrer vi os, at det her boligområde, som er her, at det også i fremadrettet ikke oplever en forværring i forhold til, at der kommer mere industri derovre. Og der ligger jo i det, at der skal laves noget støjskærm, der skal laves noget skov, der skal laves nogle veje, og det skal jo komme sådan i en løbende strøm i forhold til efterhånden, som området bliver udviklet. Og specielt syd for Skansen, at det er, at vi får lavet nogle støjbeskyttelses- og støjbekæmpning, og det har vi været optaget af, det vil vi gerne præsentere. Grundlæggende står noget af det her materiale eller noget af det her, den passus, det står faktisk i materialet, i lokalplanen, at det er sådan, det skal forløbe. Men vi vil gerne, så Socialdemokratiet sikre os, at det bliver præciseret endnu en gang i indstillingen, at de her høringssvar har vi set, og at vi også er klar på, at beboerne, der er vi i hvert fald byrådet, der er optaget af, at vi også får lavet noget støjbeskyttelse og nogle tilkørselsveje, der gør, at det også er muligt at bebo området uden forringelser i forhold til det, de kender i dag. Så det er den indstilling, der ligger, og jeg går ud fra, at hele byrådet har set teksten, men ellers så vil jeg selvfølgelig lige læse den op, hvad det er for en indstilling, der ligger.
Og for KTM og ØK, der hedder det godkendt som indstillingen med afsæt i høringsvarerne, lægger udvalget vægt på, at der i lokalplanen både er taget højde for, at der kan rejses skov, ligesom der kan tages højde for, at der kan laves afskærmende foranstaltninger. De kommende miljøgodkendelser til mulige virksomheder vil sikre forholdene for det eksisterende boligområde. Med hensyn til det trafikale lægger udvalget vægt på, at der etableres veje til og fra erhvervsområdet i takt med eventuelt øget trafik. Og det er jo lidt ligesom afkørsel 48, man tager det jo i den takt, som området efterhånden udvikler sig, og det er det, der er lagt op til, at så bygger man som byggeklodser efterhånden, som arealet udvider sig. Og vi har brug for at få sat det her i værk, fordi vi mangler simpelthen erhvervsarealer i og omkring Nakskov, og specielt omkring Stensø og Nakskov Havn. Så det er derfor sagen er på. Jeg skal høre, om der er nogen, der har nogle bemærkninger til sagen. Tine Winther Clausen, værsgo. Ja, tak for det. Jamen, jeg vil bare sige, at der er lagt mange kræfter i at få enderne til at nå sammen og nå hinanden, og det er der, vi synes, vi er nu. Det er glædeligt, at der sker den udvikling i Nakskov, og der er så mange virksomheder, der er interesseret i udviklingen. Så på vegne af Klimateknik og Miljø og på vegne af Venstres byrådsgruppe, så indstiller jeg til godkendelse i byrådet. Så har tak, Tine. Birte Lauritsen bedt om ordet. Værsgo, Birte. Ja, tak. Altså først og fremmest så vil jeg gerne lige sige, at trafik det er jo andet end til det boligområde, der ligger nede bag ved havnen der. Det handler jo også om de lastbiler, der skal ind igennem Nakskov, og som alle de veje, de skal igennem og forbi Færgelandsparken og alle de der ting. Så vil jeg vil gerne kvittere lidt for, at der er kommet noget mere om de økologiske korridorer og om skovrejsning i lokalplanen. Udmærket afsnit, synes jeg, men vi mangler stadigvæk, at tingene bliver ordentligt præciseret. Det er stadig potentielle økologiske forbindelser, og der er stadigvæk ingen præcise krav til de der paragraf 3 vandhuller. Jeg ved godt, de ligger i nogle eksisterende virksomheder, der har passet dem indtil nu, men hvad hvis de lige pludselig sælger, og så er der simpelthen ikke nogen beskrivelse af, hvordan man skal forholde sig til dem, og så kan der jo ske hvad som helst. Og det samme med alle de andre ting, som vi har nævnt i vores høringssvar, ringstien og fuglene og i Englerfjorden og udledning og afvanding og alle de der ting. Jeg synes også, at det er et rimeligt krav at sige, at de virksomheder, der kommer dernede, skal have den der grundejerforening, som man kan lave, som vi mener, man skal lave. Men vi mener også, det er rimeligt, at den kommer ind i digelaget, fordi det er jo lavbundsjord, meget af det, der bliver bygget på. Det vil sige, at de er afhængige af digerne, og så er det også rimeligt, at de er med til at betale for digerne. At det ikke er de borgere, der bor i området, der skal betale for det alene. Endelig er der trafikanalysen, som vi ikke mener er god nok, fordi at der er jo skoleveje og sådan noget, som jeg nævnte før. Og der er, hvad nu hvis en eller anden virksomhed lige pludselig beslutter sig for, at det er bedst at få varerne leveret, eller hvad de nu skal have leveret i løbet af natten, fordi så er der jo mindre trafik, så risikerer vi at ødelægge en masse menneskers nattesøvn. Og det er jo ikke en lille risiko, det er jo en stor risiko, og det er jo væsentligt sundhedsskadeligt. Så derfor har jeg sendt et protokollat til Thomas Richelieu, der hedder, at Enhedslisten ønsker en lokalplan med tydelige regler, der er operativt mulige, og med bedre beskyttelse af borger og natur, det vil sige flere skal, i stedet for kan, potentielt og forventet. Umiddelbart de ting, du rejser, er ikke noget, jeg har været med til at drøfte. Jeg ved ikke, om der er nogen fra udvalget, der har drøftet nogle af de emner, du rejser i din indstilling, Birte. Så kigger jeg lidt over mod dem for at høre, om det er noget, der har været drøftet, eller de kan se sig selv den her lokalplan. Per Kim Nielsen vil gerne sætte på. Værsgo, Per Kim. Jeg ved ikke, om du har fået tændt for mikrofonen, eller hvad? Hvor den er lukket. Det har jeg nu. Nu kan vi høre. Nu kan jeg i hvert fald høre dig. Ja. Nej, den skriv, der er sat til, eller de tilføjelse, der er, den synes vi er jo ganske glimrende, og vil derfor også påpege nogle af de her ting, der bliver nødt til at tage højde for. Og en af de ting, jeg godt kan lide, det er, at det jo nemlig der er kommet med, at vi skal kigge på, den enkelte virksomhed bliver nødt til at rette ind i forhold til den miljøgodkendelse, der kommer. Og miljøgodkendelsen, den vil jo nemlig lige nøjagtigt stille en hel masse
spørgsmål til virksomheden om at overholde forskellige regler, sådan så man ikke generer naboerne. Og så kan det være, det er støjvold, eller hvad pokker det er, men det kommer an på, hvad det er for en virksomhed, der bliver lagt hvor. Og jeg er da selvfølgelig også godt klar over, at der kan være noget omkring de trafikale problemer, men det bliver jo så også, eller det er i det skriv, der er lavet, der står der jo også, at det skal tages op i forhold til efterhånden, som de forskellige industrier dukker op. Og så kan det jo godt være, at vi kunne få en omfartsvej syd om Nakskov. Yes. Jeg har ikke umiddelbart flere, der har bedt om ordet, og jeg er ligesom Tine jo begejstret for, at der er så meget gang i erhvervsaktiviteterne i omkring Nakskov, og Stensø er det mest naturlige område, men ingen tvivl om, at vi skal selvfølgelig også forsøge at beskytte byen, så den også er attraktiv, og specielt boligområdet derude, sådan så at folk føler, at de også kan leve og bo der fremadrettet. Det har jo altid været et industriområde, hele parken, også fra dengang tilbage, for det er den tid, der var værft, hvor der var faktisk mere aktivitet, så det er jo ikke noget nyt for området, men vi lever jo også i en moderne tid, hvor vi skal prøve at tage de hensyn, og det synes jeg også lokalplanen gør, og så er det jo også som byrådet, der ligesom her med den passus, der er sat ind, og med den lokalplan, vi godkender, siger, at de høringssvar, der er kommet ind, dem vil vi godt imødekomme ved at så sige, at os, der sidder i byrådet, eller det byråd her, vil i hvert fald sørge for, at boligområdet, det eksisterende boligområde på omkring Skansen, det skal vi passe på, så det ikke oplever, at det bliver ringere, end det er i dag i hvert fald. Så det er vores klare målsætning med godkendelsen af den her lokalplan, og så er det ellers bare og glæde sig til, at vi begynder at komme i gang med nogle spadestik på arealet derovre. Godt, jeg kan sige det her med godkendt, bortset fra Enhedslisten